Hardy. Jeg er tilbage den her gang med Bassa, som på vanvittig manér vandt 6-1 imod Paris Saint-Germain. Jeg er fuldkommen rystet til Vekors, selvom der er 3 timer siden nu. Fatter ikke, hvad der skete i den kamp, og hvad i alverden, der foregik for PSG. Det er noget af det elendige forsvar, jeg har set. Det er under al kritik, at de kan tabe på den måde. Det får, at de kommer bagud 3-0, for så scorede det der vigtige udvandmål. Alt er godt og cozy, Barcelona de udspiller dem fuldkommen, fordi at Paris de nægter at lægge et pres på dem højt, hvilket gør, at de selv bliver rystende nervøse. Det er en selvmodsigende taktik. Det er næsten lige så dumt, som når Barcelona de prøver at spille sig ud af et pres, fordi det skaber, altså på Barca, der skaber de et problem i sig selv, fordi de ikke kan, på grund af enten manglende talent eller styr på kampen, at de så ligesom skaber en usikkerhed i sig selv. Og Paris, de gjorde det samme med at stille sig ned og ikke og foretage sig noget, de ikke er gode til. De er ikke gode til at kunne spille sig igennem en kamp på den måde. De gjorde ikke noget proaktivt. De fik scoret, det er så en ting, men de spillede så ringt. Og jeg fatter ikke, hvad der foregik. Kevin Trapp ind i målet, han var mindst lige så meget skylden til, at de røg ud, som alle de andre tilsammen stort set. Han var elendig. Han var så dårlig ude i feltet, især. Det var jo pinligt at sidde og se på ham i forhold til, når man så sidder på statistikken nede i den anden ende, som i det mindste er styr og let rolig. Trapp alle bolde, han skulle ud til, de skulle bokses væk. Ingen kommunikation med nogen. Midterforsvaret, hvad laver de? Hver eneste gang, så lader de boldene hoppe ind i feltet, det lille felt. Det er den første regel, det må du ikke. Ingen af de to hold kan finde ud af at clean bold. Det er noget helt andet. Det er rystende niveau. Der er ingen, der tager ansvar på det hold. Ødegaard, Rose og Thiago Silva for at være en vanvittig dygtig fodboldspiller. Der er ikke noget som helst dygtigt over det. Han gjorde ingen forskel inden for den bane. Altså, det er lige netop ham, der skal gå foran der. Hvad foregår der med alle de berøringer? Barcelona, de led under for mange berøringer. De spillede ikke godt, Barca. De spillede fint. De spillede, som de ville gøre imod Sporting Gijón. Altså, så ville de også vinde 6-1. Det var fordi, at PSG spillede så elendigt. PSG, de kunne have vundet. De kunne ikke have vundet kampen, men de kunne i hvert fald have scoret to mål mere. De tager for mange berøringer. De har ufattelig mange situationer i anden halvleg, hvor de egentlig har kampen, hvor de skal være. Hvor de får, altså de er nede 3-1, men de... Di Maria sløser den væk. Cavani sløser den væk. Efter han ellers har scoret et flot mål til 3-1. Som kun sådan en type spiller kan lave. De har masser af situationer, hvor de ikke får den afleveret, fordi de tager for mange berøringer. Barcelona gør det samme i den anden ende. Rafinha, han er jo ekstremt skyldig i det. Det samme er Neymar, som mere end nogen anden var skylden til, at Barcelona overhovedet er med i den her kamp. På nogen måde. Han spillede lights out og har virkelig fået sig selv tilbage i hovedrollen, nærmest som den mest vigtige. Bare så spiller sammen med Messi, som sådan ligesom redder hele sæsonen for dem, rent målmæssigt. Men der var bare sådan nogle milepæle i den der kamp. Altså, der er de to straffespark. Det er elendigt dommer. Dommeren var den dårligste på banen. Han var ikke på niveau, som da Barca gik videre mod Chelsea tilbage i sin tid, hvor Iniesta scorede i sidste sekund. Det er ikke på det niveau, men det første, der er straffe, det er 100% straffe. Nu kan jeg argumentere sig med, at Arno havde hånd på ned i den anden, og jeg er lidt usikker. Den kan dømme, så den kan... bliver nok dømt største del af gangen. Det er fair nok, hvis den bliver dømt, men det gjorde den altså ikke. Der er straffe der, hvor han glider, han gør intet for at undgå, altså måden han glider på. Det kan man altså godt gøre bedre, end det han gjorde. Det er bare klodset, det sådan er det jo bare. Det andet, det er Suarez, der var sørten. Jeg tror, det er ligesom, at dommeren ikke tør at vise ham ud. Og for det tredje, hvad fanden laver dommeren? Hvis han fløjter det der straf, så skal han vise ham ud. Altså, det er sådan lidt... Det er tøseagtigt at give ham gul kort. Han skal have rødt kort. Paris-spilleren, han er sidste mand. Hvis du i princippet dømmer det. Fordi det er en helt oplagt scoringschance, men... Ja, det er, hvad det er. Dommeren han havde ikke styr på kampen, men han sejlede rundt med de gule kort. Der skulle i hvert fald minimum være et rødt kort til et af holdene. Det var virkelig noget dårligt. Dommeren lå så påvirket kampen, og ja, tilskuerne af stemningen, som var vanvittig på kampen af, eller nu kamp. Det er hele tiden en rystende kamp. Altså, nu skal vi så se City i næste uge, som forresten også spiller 0-0 imod
Stoke på hjemmebane, flot. Det er sådan en samme kategori. Jeg har dem i som Paris. Det er en shit tier. Et eller andet sted overrated. Det er pinligt, at du kan lave det her. En ting er, at du er nede. En ting er, at du er chokket, panikket. De kommer ovenpå igen, og så går de i panik igen til sidst. Hvordan filen kan de ikke lave noget bedre, end at lave frispark hele tiden? Vanvittigt den er meget. Altså, sindssygt flot frispark. Sindssygt flot assist til sidst. Og sindssygt godt, at Sergio Roberto af alle spillere får lov til det. Og hvorfor fanden han ikke kan få lov til at spille kant lidt tidligere i sæsonen, hvor de faktisk stadig havde Alex Vidal til at kunne tage hans plads derude. Det ved jeg ikke, men det må vi så snakke om en anden gang. Det er jo simpelthen ikke ting. Men bare det der dras med, at de havde ingen fornemmelse af, hvordan man skulle forsvare sig. Altså, kanterne var konstant, altså et eller andet sted, Neymar havde så meget plads derude, hvis han bare tog den forbi dem, altså tog løbduellen. Hver eneste gang, hver ret, han skulle stå med det hele, han skulle stå og vente og se, hvad Neymar havde. Der var så meget plads, hvis der var en bak, der kom ind under, eller en, der tog et løb ind under Barcelona, de stod og kiggede fodbold. Men fordi PSG, de for helvede kiggede mindst lige så meget fodbold, og ikke stemplede op, og ikke gjorde noget som helst i forsvarsmæssigt proaktivitet, så fik Barcelona en masse berøring, og de fik lov til at vende, og de fik lov til at have tid på bolden. Og det er bare en fejltagelse. De lod Barcelona blive komfortable. På et tidspunkt var de ukomfortable. Og det er meget chokerende. Under Emery, jeg elsker dig som træner, og det er ikke ironisk ment. Stadig kæmpe respekt for ham, for hvad han har lavet i Sevilla. Jeg er meget, meget ked af det på hans vegne som træner. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det er højst sandsynligt. Taktikken holdt en til det sidste. Spillerne, de leverede bare ingenting. Og selvfølgelig skal han også gøre det bedre end det der. Jeg håber virkelig. Et eller andet sted. Nu kan man jo få ham for slik penge, hvis bare nogen af de har brug for ham. Fordi et eller andet sted, han er den rigtige træner. Typemæssigt. Altså, han passer bedre til Barcelona end Sampaoli gør. Sampaoli, han passer bedre, hvis man gerne vil lave et andet system, hvor spillerne, de skal investere 100% hele tiden. Rent fysisk, og følge lidt mere med tiden. Hvis vi gerne vil holde i det her koncept, så under Emery, især også talentmæssigt, scoutingmæssigt, den helt rigtige spiller. Alt træner. Meget, meget ærgerligt for hans karriere. Han kan meget, meget vel være fyret i morgen. Eller om en uges tid, så snart de laver et dårligt resultat til i den franske liga, så kan han meget, meget, meget hurtigt være fortid. Det er super ærgerligt. Han havde ellers resultatet, han havde det hele. Og ja, jeg håber virkelig ikke, det skal definere ham som træner, fordi det, han har leveret foran, det siger mere end det her. Det er synd for ham. Håber det hele taget, at Paris Saint-Germain kan komme igen på en eller anden måde. Fordi, men ligesom City et eller andet sted, det er simpelthen, det kan du ikke vende det her. City kan godt vende det her på sigt, men det her, det er sat med Paris. De skal næsten have lavet om i fundamentet i truppen, før man kan få det her væk. A, de skal have fundet sig en bedre målmand. B, midtbanen, den er egentlig et eller andet sted, hvor den er. Jeg synes stadigvæk angrebet, det er altså ikke særlig godt. Det er humørspillere, alle sammen. Midtbanen kan diskuteres ud, fordi det er også humørspillere i deres kanter. Og det er jeg ikke fan af. Så deres angreb skal de virkelig have kigget på. Det er ikke konstant, især i de svære kampe. Der skal virkelig revideres, ligesom Barcelona skal have revideret, især deres forsvar, som egentlig gjorde det nogenlunde. Det er ufatteligt, at de ikke spillede med i dybden og udnyttede Barcelonas meget, meget, meget dårlige store problemer på kanterne, hvor Neymar, han skulle forsøge, jeg ved ikke, hvordan i alverden han skulle prøve at spille back, fordi Barcelona insisterede, og det skulle de jo, så selvfølgelig skal de satse. Det er bare mig i hindsight, men det er sindssygt svært at spille med tre dernede, når du ikke har nogen rigtige kanter, der også kan spille back. Det er jo der Chelsea fremragende, i og med at de så har en firemandsmidtbane og en tremandsmidtbane, men alle de der kanter, de kan også gå ned og dække op. Det kan bare så ikke med den her trup. De er for udisciplinerede. Og det er egentlig også det, der koster lidt. Det er bare sådan, at de står og kigger fodbold nogle gange. Og de tager dårlige aktioner, de laver dårlige fejl. Så som Piqué, som et eller andet sted koster, det er det første mål.
ingen grund til, at han begynder at blive overmodig og køre den op. Et eller andet sted, så kunne Barcelona, hvis de alligevel har tænkt sig at køre bolden op, så kunne de lige så godt læse de to op, en, enten Umtiti eller ham op i feltet. De er sindssygt farlige, de bringer meget mere til feltet. Det synes jeg egentlig godt, de kunne have gjort meget tidligere, når de har styr på kampen. I stedet for, at de begynder at være overmodig med bolden. Jeg vil sige, Sergio Busquets, han kan godt se ud på den bænk. Han er forfærdelig. Han er usikker. Han er ringe med bolden. Han giver ikke noget som helst. Virkelig dårlige clearingerne. Virkelig dårligt til at cleare bolden. Ustabil i sine taklinger. Virkelig, virkelig, virkelig skuffende. Ja, det er virkelig skidt, det han leverer derinde. Så vil jeg næsten hellere sige Mascherano, eller... Nu har han jo sådan ligesom mistet alt selvsagt André Gomes, men det er egentlig hans rigtige position på den defensive midtbane. Enten ham eller Mascherano på den defensive midtbane. Og så for helvede for Busquets ud, han kommer til at koste mål. Endnu flere mål, end han allerede har kostet den her sæson. Han er ikke, hvor han skal være, og han er ikke i nærheden af det. Rakitic, han er på vej, det er altid et eller andet. Jeg vil gerne se lidt mere Arda Turan. Selvfølgelig også gerne se Dani Suárez, men det bliver vist ikke i den her sæson virket til. Men nu er der Arda Turan, jeg synes, det er godt at se offensivt. Han giver faktisk noget ekstra, fordi han faktisk er farlig foran målet. Han faktisk tør afslut, og kan afslutte ordentligt. Det er også godt at se, bare at de begynder at skyde lidt udefra. Det var faktisk rigtig godt, at de ikke skulle gøre det på den der ene måde, som de altid gør. Og så det allerbedste, det var at se der fighting spirit. Og de så fightet for sig selv, eller deres egne, eller som trup for hinanden. Eller om det var for en rigge, eller hvad fanden det var for. Så var det skønt at se. Og det var ikke, der er ikke sekund i tvivl om, at de kæmpede hjertet ud i den kamp. Og det er sådan, det skal være. Og det er også det, der har manglet. Og nu vil jeg ved Gud fandme ikke se dem gå ud imod Deportivo, eller Valencia, eller hvad de skal hedde. Hold og kom ud med den der dogne attitude. Nu skal de ride momentumet. Det her, det er simpelthen en game changer i en sæson. Det skal de. De simpelthen kunne gøre bedre, end de har gjort i sæsonen, hvad angår attitude. Hvis du kan levere det her, så kan du eddermame også gå ud. Og det er ikke, fordi de spillede bravende i dag. Men det kan ikke være en undskyldning for, at du så kommer ud og dogner den af imod modstander. Kom nu op i det her genpres. Det virker så godt for dem. Og det giver dem en helt anden dimension i spillet. Det gør det meget nemmere at skabe chancer. Fordi du ligesom bryder modstanderens egen rytme, og du kan forsvarsspillerne ude i position. Du kan lave direkte afleveringer. Nu mere direkte det bliver, det bedre er bare så. Ja. Jeg synes, det er en kickstarter til sæsonen. Og nu skal de eddermame bruge det. Jeg håber, du kan lide den her video. Tjek andre ud på min YouTube-channel. Vi ses. Vi skal alle bare så.